Ja, velkommen til møde i sammenlægningsudvalget. Det er 2. i oktober måned. Jeg skal starte mødet med for det første at konstatere, at Bo Højer stadig er ude at rejse i to verden. Ellers er vi fuldstændig. Så skal jeg anmode om, at vi tager 2 punkter på dagsordenen. For det første vedrører en opkrævning af dækningsafgift af offentlige ejendomme. Den er uddelt, som vi er her til. Og et andet punkt er fornyet drøftelse af taksterne i Kerteminde Marina for 2007. Vi er netop drøftet på et økonomivalgsmøde før. Det er møde, men jeg fornemmer, at vi er enige om, at vi tager den med sig til behandling. Så tager vi fat på dagsordenen. Spørgetid. Skal vi høre, om der er nogen, der har spørgsmål? Det er der ikke. Så går vi til punkt 2. Det er spørgsmål om kommunevåben. Den 14. september, der besluttede SAMU at overgive vinderens tilbud på et kommunevåben til ringtegning på 12. af et bureau. Det var den venner, der var efter vores idéoplæg om, at folk kunne komme med bud på et nyt kommunevåben. Der er så ved at holde møde med det designbureau, og vi har netop på et temamøde før dette møde fået forelagt deres oplæg til et nyt kommunevåben. Det har vi drøftet i SAMU, ØSAMU, og er enige om, at selve sagen om kommunevåben bliver oversendt direkte her til SAMU. Men vi har også drøftet spørgsmålet om, hvad der så skal ske bagefter. Fordi hvis vi beslutter for et våben i aften, og jeg håber, vi gør, så i morgen så skal man jo i gang med at forberede det hele til den 1. januar, hvor vi skal starte den nye kommune, det vil sige alt vedrørende logo, skilte i alle facetter. Det skal jo være på plads. Det bliver nok ikke på plads den 1. januar, det er så heller ikke så nødvendigt. Men i hvert fald starter man med i morgen at slå de første streger, første konturer, og der skal man så som udgangspunkt have et byvåben gå ud fra. Og så alt, hvad der hører til bagefter, altså lave en grafisk manual for, hvordan man vil takle disse ting. Der er en konto på vores oprindelige budget for sammenlægningsudvalget, der hedder administrativ bistand, hvor der er 200.000 kroner. Og det har vi drøftet i økonomivalget før dette møde. Og der er det enighed om, at dem vil vi så indstille pligtige til dette formål. Vi kan også sige, at vi er temmelig sikre på, at det rækker ikke hele vejen igennem, men i hvert fald til, at man kan komme i gang, så er det, at det arbejde, der er for en del, det kan man skal være færdig 1. januar. Det kan op igen. Så den del fornemmer jeg egentlig, der er enighed om. Men den anden del, og det helt væsentlige, det er jo sådan set spørgsmålet om, skal vores nye kommune også have et nyt logo, byvåben, eller hvad man skal kalde det. Og det er det, der er dagens hovedtema. Og vi kender jo nok, at der dels så er efter konkurrencen et forslag til et nyt byvåben, men der er også et forslag om, at man bevarer Kerteminde gamle købplads byvåben. Og det synes jeg egentlig, vi skal starte med en afklaring af, om det skal være nyt, eller om vi skal bevare det gamle. Og Marianne Høj. Vi skal tage stilling til, om det er symbol for vores nye kommune, Kerteminde nye kommune, skal være Kertemindes eksisterende byvåben, eller om vi skal vælge et nyt byvåben. Der er resultatet af den konkurrence, vi sådan har afholdt, og jeg vil gerne skynde mig at afsløre, at vi stemmer for, at vi i januar 2007 skal benytte det nye kommunevåben. Først har det været vigtigt med den proces, der har været i gang, at borgere og virksomheder og
alle, der sådan har haft lyst og interesse i at være med i processen om en ny kommune, de så også har haft mulighed for at give deres bud på det. Hvordan kan vi vinde kommunens nye sådan visuelle identitet, det allerbedste, der kan produceres. Og heldigvis så er der rigtig, rigtig mange, der har givet deres bud på det. Vi tror på, at det er en krumtap for vores nye kommune, at de borgere og virksomheder og ikke mindst kommunale ansatte, at de opfatter den nye kommune som vores kommune. De skal have den fornemmelse, at det er vores kommune. Og det er ikke en følelse og en fornemmelse, der kommer af sig selv. Vi skal ikke glemme, at vi kommer fra meget forskellige kulturer med forskellige værdier. Og det er med de værdier, det er med de kulturer, vi skal være med til at skabe en helhed. Og en følelse af, at det her, vi har gang i, det er et fælles projekt. Ikke hele den følelse, men en lille del af den følelse, den håber vi på, at den nye kommunebog kan være med til at skabe. Der er også en anden ting, som vi skal tage alvorligt og have med i vores overvejelser, når vi skal stemme om det her, det er borgerne i Munkebo og i Langeskov. Og jeg kan ikke forestille mig andet, at der er et par stykker i blandt vores borgere derude fra Kerteminde Langeskov, der tænker, at der går vist lige rigtigt Kerteminde i den, hvis vi også overfører deres byvåben. Vores nye byvåben, det skal samle vores organisation indad til, og så skal det sende nogle klare signaler og budskaber ud af til. Og det tror vi, at det nye våben kan være med til at opfylde den mission. Ja, jeg tager med. Ja, tak. Den konservative gruppe finder det dybt beklageligt, at man ønsker at kassere det byvåben, som blev registreret i 1986. Nu var Marianne Høj inde på, at det var krumtappen, at vi havde et nyt og fælles byvåben. Jeg vil sige, at krumtappen for vores arbejde, det må være respekt for historien og for det kulturelle. Og der kan vi så føre det her tilbage og sige, at det er med dyb respekt for det historiske, at vi har det byvåben, vi har. Det heraldiske godkendte byvåben, det er baseret på segl fra henholdsvis 1535 og 1608. Og i bogen om danske kommunevåbner står at læse, at Kertemindes skib står for fulde segl på et bølgende hav for at fortælle om en driftig havne- og handelsby. Jeg citerer nøjagtigt, hvad der står. Og det er nøjagtigt det signal, vi ønsker at sende for hele vores kommune. Sejlene vender mod beskueren, og bølgerne præger overkanten af det blå felt. Begge symboler er betydningsfulde i det, de opfordrer til aktiv handling. Hvad er det, der gør, at det er så magtpålæggende for samlingsudvalget at kassere dette smukke, historisk betingede byvåben for at vælge et for mig intetsigende byvåben uden den historiske baggrund, hvor det nuværende byvåben afspejler liv og fremdrift, appellerer det foreslåede våben hverken til nysgerrighed, fordybelse eller aktiv handling. Det er agterstavlen af et skib, som sejler på en rød baggrund, det må sådan set være at ligge på jorden. Det har ikke noget med det blå at gøre. Hvis det nye våben var en sådan beskaffenhed, at det kunne udkonkurrere det bestående i signalværdi, hvis det nye byvåben udstrålede handling, fremdrift og vision, jamen så ville det da måske være en anden sag, men hverken farver eller indhold er andet og mere end blot nyt. Hvis beslutningen om at kassere det nuværende byvåben alene beror på et ønske om at fjerne alt, hvad der minder om gamle Kerteminde, det var der noget, der tydede på i det, du nævnede, Marianne, så lad os dog i en periode, indtil vi alle får fundet ejerskab til den nye kommune, så lad os beholde det logo, vi har i dag med de der flætninger, og det kunne så være sammenlægningsudvalgets logo, indtil man på et tidspunkt er klar til at lade det gamle våben sejle for fuld sejl igen. Hvorfor er det så magtpålæggende at bruge de 200.000 eller mere, tror jeg det bliver, blot for at kassere det gamle og velfungerende og for at sætte noget nyt i stedet? De 200.000 er i min verden rigtig mange penge, og det forbrug signalerer ikke just forståelse for de betroede midler. Jeg tror nemlig ikke, at de 200.000 overhovedet vil blive brugt, fordi man skulle lave et manual på det, vi har i dag. Det er meget brugt i forvejen, og en hel del af pengene ville kunne spares, hvis man brugte det, man havde. For en konservativ er der sådan set ikke noget, der indikerer nødvendigheden af dette tiltag, og det vil derfor stemme imod den nye byvåben. Ja, så er det Kåre, ja.
Ja, tak. Jamen, jeg skal passe på ikke at gøre det til gentagelse af det, som Else Møller har været inde på, for vi kender jo nok i bund og grund i hinandens positioner i spørgsmål om, hvilket byvåben, der skal anvendes. Det er i hvert fald ikke nogen hemmelighed her. Vi fra vores side har skiltet med det og også bragt det på banen her en gang i foråret, hvor temaet var op første gang. Udover det, der er sagt som begrundelse for at bevare fortsat Kerteminds gamle byvåben, jeg oplevede i aftes, mange af os gjorde, nej ikke i aftes, mandags aftes, tror jeg det var, vi var en håndfuld i hvert fald, hvor Lise Lyk, tror jeg hun helt, var til stede på den stiftende generalforsamling fra Erhvervsforeningen, og kort også begrundede, hvorfor man egentlig bør fortsætte med det historiske fundament i en ny samlende kommune, at der var et byvåben, som havde en heraldisk præg, og som havde et historisk vingesus, at det der som sandelig var en god begrundelse for, også at beholde det som en ny selvstændig kommune. Jeg sagde i foråret, og jeg gentager det her, at jeg synes, det er uheldigt, at vi i ligestillingens ånd, altså med begrundelse, at vi ingen af os tre kommuners eksisterende byvåben eller logo skal anvendes, at med det argument, at vi så skal finde et nyt. For det er det, jeg hører, at det skal være, fordi vi ikke skal bruge nogen af de tre, at vi skal finde et nyt. Og det synes jeg er pokkers ærgerligt og en trist argumentation. Vi har sagt flere gange, at vi skal bruge det bedste, og vi skal tage det bedste fra vores tre kommuner. Og det mener jeg altså fortsat, at det er det, vi har med det historiske og heraldikken, som stadigvæk ligger i det. Jeg vil ikke gå så vidt som til at sige, at det er et indsigende. Det vi, jeg tror nok, jeg ved, hvor det her det lander. Derfor vil jeg ikke sige, at det er et indsigende byvåben, for det er det, jeg så bagefter vil stå fast om, at så er det vi skal bruge i givet fald. Selvfølgelig vil vi det, og så er det det, der går igen. Jeg ærger mig blot over, at det er det kunne have været et fotografi fra Lillestrand, hvor der ligger et eller andet sønderrevet jollehand, jeg har sagt. Jeg synes, det er lidt ærgerligt på bekostning af det, vi har. Jeg er også meget sikker på, at når vi igen mødes her, nogle af os om 5-10 år, at så vil vi stille os uforstående overfor, at vi kasserer noget så smukt som et byvåben og smider ud med badevandet. Det er meget overbevist om. Ja, så er det Torben Andersen. Kerteminde Gamle Kommune har et meget smukt byvåben med et flot skib på en flot baggrund. Det har en historie med sig. Det er et ganske udmærket symbol, som knytter sig til Kerteminde. Men der er en ting, det byvåben ikke kan, og det er, at det kan ikke samle os i tilstrækkelig grad. For det er det rationelle. Vi kan med vores rationelle fornuft, som Kåre sagde, så kan vi sige, at vi tager det byvåben, og så bruger vi det. Og det kan man sagtens argumentere rationelt for, men vi kan ikke forholde os til, at der er nogle mennesker andre steder, der har nogle følelser. Og jeg tror, det ser, som Marianne sagde i Langeskov og i Munkebo, at man vil opleve, at hvis man ved bygrænsen satte nogle skilte op, velkommen til Kerteminde Kommune, og så var det sådan set det gamle byvåben for Kerteminde, så ville der nogen, der oplevede, at det bare var sådan en ren imperialisme. Vi havde bare flyttet grænserne lidt, og så havde vi lagt noget ind under os. Den følelse har nogle mennesker, og det kan godt være, at nogle af jer ikke vil tro det, men hvis man rundt og snakker med folk, især unge på Langeskov, så er der altså mange, der kan udtrykke for, at sådan har de det. Og det synes jeg, man skal respektere. Så hvis vi har en basis for, at det skal kunne lykkes, at vi får samlet og har en samlingsværdi omkring det, så skal vi passe på ikke at jokke de følelser, folk har. Man kan godt grine af det og så sige, at det er jo ikke andet følelser, det kan man ikke bruge til noget. Men hvis man sådan ser lidt ud omkring, hvad der foregår, så kan man tage eksempel Nordfyn, hvordan man kunne få afgjort et kommunevalg bare på navnet. Det kan man så godt til meget rationelt at sige, at det er tåbeligt. Men følelserne kan man ikke underkende, så jeg tror, det er vigtigt, at vi finder et, som kan samle os alle sammen. Og der synes jeg, det her er ganske udmærket og velvalgt. Det signalerer en fælles fortid, og at vi har vikingefund både Munkebo, Langeskov og Kerteminde. Og det symboliserer det ganske glimrende, og det er ganske udmærket og smukt foretagende, eller smukt symbol at bruge til det. Så jeg tror, at vi skal ikke underkende værdien af følelser, at det er vigtigt, at vi kan bruge det til at være et samlet symbol. Det kan ikke stå alene. Vi skal også have andre aktiviteter i gang for i løbet af 07, for at vi kan få samlet os omkring en, og vi kan føle et fællesskab omkring det. Men det her, det er det første skridt på vejen. Ja, så var det Lars Ole Vandsø. Tak. Det har i debatten om et nyt kommunevåben været fremført om
det vi skulle have et nyt byvåben, det var for at markere en ny fælles start. Og så mener jeg rent faktisk, at hvis det var tilfældet, så skulle vi også have haft et nyt navn til kommunen. Ikke som Torben lige nævnte, Nordfyns Kommune, fordi de har altså talt Bogenses byvåben, så det er sådan lige den omvendte politik. Så skulle det være forfra det hele. Det er ikke tilfældet. Nu mener jeg så også, at vores næsten 400 år gamle byvåben fortsat skal følge navnet Kerteminde, Kerteminde Kommune. Selvom der opstår en ny kommune, så skal alt brydes op, og så kan det være godt med at have noget fælles og noget gammelt og noget historisk at falde tilbage på. Det nuværende byvåben er heraldisk korrekt og har for mig at se masser af symbolik, som kan forenes i den nye kommune. De tre master inden for hver af de tre gamle kommuner, som står for fulde sejl. Selve skibet som et udtryk for kommunens afhængighed af havet, fiskeriet, værftet og hele den turistmæssige del, som også knytter sig til vandet. Når så er det sagt, så synes jeg, det er vanvittigt at give 200.000 ud til et reklamebureau for at få lavet et designermanual. Lidt som Elsa var inde på, der er masser af muligheder for at kunne have brugt de gamle underskud af med så mange penge. Og det er jo ikke gjort med at betale 200.000 for en designermanual. Så kommer der alt lige fra gaskilte og brevpapir, så videre skal laves om. Det kommer til at koste langt over 500.000. Og det er samtidig med, at vi lige har vedtaget et budget på i hvert fald i Kerteminde nedskæringspasningsområdet, og forløbet har vi også ubekendt i 2007, der hedder tillægsbevillinger. Hvad skal vi så med det vikingeskib, som vi har fået præsenteret her, som er blevet flot regntegnet her, hvor vi tidligere på dagen fik at vide, det var man nødt til at følge, så vi det minder om en gondol. Hvad skal vi så med det? Jamen lad Landbyskibet få det som sit logo. Landbyskibet står snart foran en stor ny æra med den store udvidelse, der pågår i øjeblikket. Logoen kunne så passende være kommunens gave, det har kostet 5.000 kroner, til Landbyskibet, når de genviger hele den store nye hal derude. Så da vi valgte navnet Kerteminde, så valgte vi også det gamle byvåben. Det stemmer jeg for. Så er det Jan Johansen. Jeg har det lidt sådan, når jeg hører på Venstre og Konservative, at vi ikke respekterer Kerteminde byvåben. Hvad med Aarhus? Hvad med Langeskovs? Hvad med Munkebos? Vi har også en følelse, kære venner. Og når I siger, at vi skulle have skiftet navn, de siger Ole, eller hvad det her Ole? Ja, Lars. At vi skulle have skiftet navn. Jeg gik jo ind for, at vi skiftede navn. Det var der ikke flertal for. Men jeg synes her, det er anledningen til, at vi starter på en frisk. Jeg synes, det er anledningen til, at vi samles. Og det som flere har været inde på, at det kunne samle det her. Jeg mener, vi mangler et eller andet, vi skal samle kommunen på. Jeg synes ikke, der er respekt om de to andre kommuner, når Else Møller fremhæver, at deres, det er respekt, hvis vi ikke vedtager det. Jeg vil gerne sige omkring Kerteminde, det er flot. Lige så flot som Munkebos, og det er også lige så flot som Langeskovs. Ingen tvivl om det, men fællesskabet og nyt, det viser det her. Og så lad Kerteminde byvåben gå med på museum sammen med Munkebos og Langeskovs. Så når I går rundt med børnebørnene, så kan I vise dem og sige, det er her de tre kommuner engang ved at sige byvåben. Men det nye her, det er fremtiden. Tak. Så er det Jacob Dagerhøj. Ja, tak. Når vi nu henviser til det historiske, så vil jeg da sige, at her i huset er der mange eksempler på et byvåben, som ser meget anderledes ud end det byvåben, vi kender fra 1986. Der er et byvåben, hvor der kun er én mast, og der er latin, der er råsejl i stedet for latinersejl, som der er nu. Og så vil jeg også minde om, at i 1970'erne fik vi den kommunalreform, som vi jo er ved at ophæve nu. Og indtil da, der var der en del kommuner, som udgør langt størstedelen geografisk af nuværende Kerteminde Kommune. Og dengang der udgjorde det også langt størstedelen af befolkningen, for der var Kerteminde kun en lille købstad. Men ikke ret mange, der har vi jo ikke haft den store udbygning, som vi har i dag. Alle disse mennesker, de blev bare puttet ind i Kerteminde og fik Kerteminde's byvåben. Jeg vil påstå, at vi har ikke de samme fornemmelser for Kerteminde's skib, som man har herinde i byen. Altså ikke når man snakker om købstaden. For mig at se er det vigtigt, at man i respekt for købstaden, og respekt for Langeskov, og respekt for Munkebo, lad de byvåben være som de er. De er stadigvæk de er stadigvæk repræsentanter for det område, som de nu hittil har været repræsentanter for.
Langeskov skal beholde sin svaler og sin træ. Undskyld, det er Munkebo. Langeskov skal beholde sin svaler, og vi skal beholde vores skib her i Kerteminde til at bruge for vores gamle områder. Så skal vi selvfølgelig have noget nyt, som viser, at det er en ny kommune, det er en ny start. Så jeg deler bestemt ikke de synspunkter, som Venstre Konservativ har. Og jeg har i hvert fald min egen opfattelse af det historiske. Jeg mener, det er helligbrød, hvis man begynder at påføre den nye kommune købstaden Kalmins skib. Ja, så er det Torben Andersen. Det er bare en rettelse til to oplysninger, der er kommet frem. Det er det, som Møller, som siger, at vi skal bruge 200.000 til en designmanual. Det er en del af det, skal bruges til en designmanual, og resten skal bruges til nye våben, nye skilte, nye prøvepapir osv. osv. Og det skulle vi jo under alle omstændigheder investere i, så det er ikke de samlede 200.000, man ville være kunne have sparet. Og så har vi jo ikke heller ikke gammel kan man bruge i designmanualen, så et eller andet må vi vel have, som vi forholder os til, hvordan vi skal bruge det her i en større sammenhæng. Den anden del, det er til Lars Ole. Nu var det således, at da vi vedtog, at det skulle hedde Kerteminde Kommune, vi blev bedt indflydelsesledet om at fremkomme med et forslag til et navn. Og der havde vi en styregruppe, som var nedsat med 4 repræsentanter fra hver af de 3 gamle kommuner. Og der havde vi snakken om, hvad skulle kommunen hedde, og det var rigtigt, som Jan Johansen sagde, det var jo helt enige. Vi blev enige. Men i snakken, der var jo sådan, at man omkring, at man kunne jo godt kalde det Kerteminde Kommune, og så var man ikke nødvendigvis bundet til, at det skulle være samme logo. Og vi lukkede faktisk muligheden for, at man skulle sige, så kunne man dele det. Så din begrundelse med, at da man gjorde det dengang, det var ikke det, der lå i styregruppen dengang, vi oprindeligt sagde og pegede på Kerteminde Kommune. I så fald, så ville det være en bundefarlig, hvis man sagde bagefter, men det var det, man mente. Så svaret var, et kommunenavn og et andet logo. Det var sådan set, der lå i indstillingen. Så retfærdigvis må man sige, at den aftale burde man, det blev skrevet ned som en aftale, men man burde sådan set stå ved, synes jeg, moralsk set. Ja, så er det Kåre, ja. Ja, jeg tror ikke, jeg vil være med til at sprede vandet mere. Jeg tror, det er også der er bedst til det her. I bund og grund der er jeg meget usikker på, hvor interesseret vores borgere er i diskussionen. Den er i hvert fald ikke proportional med den indsats, vi yder. Det er helt sikker på. Så jeg tror, vi skal prøve at samle os om det, vi efterfølgende bliver enige om. Og derfor så er jeg nok meget uenig med Jakob Dauer i, at vi også skal signalere, at de 3 tilbageværende kommuner, som vi i dag kender, også efter 1.7, fortsat skal bruge deres eksisterende byvåben logoer i en eller anden markedsføring af lokalområdet, som det jo efter 1. januar vil blive i de 3 nuværende kommuner. Det vil jeg egentlig synes, vil være pokkers ærgerligt. Jeg glemte vist nok at sige indledningsvis i min iver for at forsvare det bedste, at vi selvfølgelig også, eller ikke selvfølgelig, men at vi også erkender, at vi lever i år snart 2007, og selvfølgelig er vi indstillet på, at der også skal anvendes midler til at finde en branding af Kerteminde Kommune efter 1. januar 2007 i form af det, som professionelt her en designmanual. Jeg var lige ved at fortryge, at vi er det, hvis det er, som jeg skal forstå på Torben Andersen, at det er til indkøb af brevpapir. Fordi det mener jeg så sandt ikke, det er. Det må, så vil jeg nok være imod det, men det hørte jeg, at det var. Og det er det ikke. Nej, det er ikke. Ja, så var det Lisbeth. Ja. Ja, jeg har jo hele min opvækst set på det her byvåben, Kerteminde byvåben. Og det har jeg altså synes var et flot byvåben. Men det er også et byvåben for Kerteminde by. Det er ikke et byvåben for en ny kommune. Mere fremadrettet, anderledes, nytænkning. For min skyld synes jeg, at det ville være godt, hvis man havde ved bygrænsen. Det er et lille logo for hver sit. Kun lige ved bygrænsen. Det er set andre steder. Men vi skal se fremad. Vi skal se samlet kommune. Og det nye byvåben forslag til det. Det er flot design. Det er klart. Det er enkelt. Det er stærkt. Det kan samle os. Og det er historie. Agterstavn er et vikingeskib, men med styrepind fremadrettet. Det er, hvad jeg er spændt for. Ja, så er det Lykke. Nej. Så er det Else. Det er ganske kort, det er til Torben Andersen. Jeg har ikke været med til på noget tidspunkt overhovedet at drøfte, om det hed et
En skulle have kommunenavn, og en anden skulle have logo. Det er muligt, man har gjort det i den kreds, hvor du er med. Det har jeg ikke været med til. Og det har vi slet ikke taget stilling til. Vi drøftede ikke, hvilket logo vi skulle have på det tidspunkt. Så det er ikke noget, jeg har været med til at beslutte i hvert fald. Og så Jacob Dorre, der vil jeg sige, jeg synes egentlig, det vil være et uheldigt signal, hvis de tre logoer skal fortsætte. Enten vælger man et nyt byvåben, og så er det det, man forholder sig til, eller også så vælger man et af de bestående, og lader det køre. Man skal vel næppe have tre logoer, der skal være i hver sin del af kommunen fremover. Skal det dog ikke på museum, når vi er færdige med det her? Okay. Så er det Poul Andersen. Det kan godt ske. Andersen sagde, hvis jeg forstod det rigtigt, at en væsentlig grund til, at Kerteminde's byvåben ikke kan anvendes, er, at det ikke kan samle. Når man nu har hørt, hvad der er foregået her, og i øvrigt læst de læserbrev, der har været i pressen i den senere tid, så synes jeg, det er også temmelig klart, at det nye kan heller ikke i den forstand samle, men det kan selvfølgelig få et flertal. Jeg tænker i den forbindelse her tit på Odenses byråd. Det er, så vidt jeg forstår, mere end 1000 år gammel. Det stammer fra en tid, hvor Odense var en plet jord omkring den nuværende Flakhave og Sankt Knuds Kirke. I tidens løb har utallige borgmestre lagt jord til Odense, gjort Odense. Men det er hver eneste gang sket med respekt for historien. Derfor har Odense sit byvåben, der er 1000 år gammel. Og så var det Lars Ove. Hvis jeg skal prøve at afrunde, for jeg tror egentlig, vi godt kan gå over til en afstemning, så vil jeg godt lige sige to ting. Og mit udgangspunkt, det er respekt. Respekt for hinanden. Og der vil jeg nok sige, at jeg blev lidt skuffet, når man ligesom nogle gange har konstateret, jamen, vi skal ikke have det mindet, fordi de andre har ikke noget. Og det gør jeg altså egentlig lidt skuffet, når man kommer fra en af de andre kommuner, når vi siger, at vi har ikke noget. Vi har en identitet, som vi i mange år har arbejdet på at kunne arbejde efter bedste vis. Nu går vi ind i et nyt fællesskab. Det gør vi med åben pande. Men det nye fællesskab betyder altså også, at der bliver en afsmætning for at komme udefra til et nyt fællesskab. Og det der med respekt for historien, der må jeg sige, når jeg ser det her logo, så er der både respekt for historien og for nutiden. Noget, der er et signal værdi til nutidens unge mennesker. Et klart signal om, at det er fortiden, vi bygger på. Og så kan jeg ikke lade være, da vi tidligere på dagen fik præsenteret af vores, dem der arbejder med det, netop signalet i Kerteminde byvåben. Det er jo faktisk et signal, som 6-7 danske kommuner har lige det samme. Men skal vi finde lidt, der er originalt, lidt der er specielt for os, så synes jeg faktisk, det er genialt ramt, det der. Yes. Jeg vil opfordre til, at vi har respekt for hinanden, også selvom vi må igennem det her. Jeg mener, at vi lige så godt kan skrive til afstemning og sige, Kerteminde Kommune, skal den have et nyt byvåben? Hvem stemmer for det? Og imod. Så har vi fået forelagt tidligere i dag et oplæg fra de folk, der professionelt har arbejdet med at give et oplæg, der var et tilsnit. Og vi har fået den præsenteret, og der er en forskel, egentlig som primært går på, at der er en sort bundfarve på den ene og en blå bundfarve på den anden. Og det har vi jo nok sådan i de par timer, vi har været i til at søge, det har haft eller dannet sig lidt indtryk af, og jeg mener, at det kunne så passende være, måske noget, vi lige så tilkendegiver her, er det den sorte eller den blå bundfarve, vi så tænder på, som vores.
Og ja, jeg kan ikke lægge skjul på andet end, at den sorte, det var en, der sådan set virkede lidt kraftigt ved mig. Det var nyt og spændende. Så det vil være mit bud. Men hvad siger man til det? Kåre? I er inde i den sorte. Ja. Jeg mener også helt klart, at den sorte er mere gennemtrængende. Den ses tydeligere på afstand også, så det går jeg også efter. Kan vi... Kan jeg sige noget? Ja, lykke. Ja. Fordi det er helt klart, jeg vælger den. Jeg synes, den er hvid. Den er ikke så hård. Og jeg kan godt lide noget, der måske er lidt mere blødt. Og så på det her åbenheden frem, og så lukker det til huset. Jeg havde besluttet, at jeg ville ikke sige noget, men når nu Lykke går ind, så vil jeg gerne melde ud. Jeg synes bestemt også, den blå er blidere, og jeg synes, den er smukkere. Men jeg er ikke klar over, at jeg har det. Nej, det behøver jo ikke at være. Jeg mener godt, argumenterne kan spille her. Jakob? Ja, og jeg må sige noget. Jeg benytter lærligheden til at sige, for det er ikke sikkert, det sker så tit, at jeg er enig med Dansk Folkeparti. Annette? Jamen, vi i SF er nok mere til sådan de lidt skarpe grænser, og vi synes altså, at den sorte, den farver igennem. Og det er det, vi egentlig har brug for, det er, at der ikke er nogen, der er i tvivl om, hvor vi står, og det er vi ikke i tvivl om med den sorte farve. Så vi står for den sorte, men bliver det den blå, så bakker vi helt. Nu skal vi ikke konstatere, at der er flertal for den sorte. Skal vi Skal vi stemme om det? Nej. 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 Det kendetegner også dyrt de næste 3 år. Jeg skulle lige vide, hvad jeg skulle sige. Ja. Hov, den blå. Fem. Og så er der nogen, der er verden. Der er fagfind. Ja. Ja. 10 år til det, eller hvad? Ja. Jeg synes, den her proces, den ligger mærkelig. Altså, vi får det lige for en time siden, at vi har forslag, og så skal vi stemme noget, vi har ikke haft mulighed for at råde og snakke sammen i grupperne. Det kan godt være, I har det her vidt. Nej, det har vi ikke. Vi har ikke. Vi har ikke samme eksempel. Vi er ikke samme eksempel. Det er bybogen, vi skal have i næste 15 år, hvad det er. Ja, det regner vi med. Der er et flertal for den sorte. Dermed. På ja, det er det punkt. Så har vi punkt 3. Det er folkeoplysningsområdet i Nykerteminde Kommune. Og det er jo, som det fremgår af tekstmængden, en meget stor sag. En meget vigtig sag, som jeg nok kan sige, berører os alle meget. Der har været et stort arbejde i Kultur- og Fritidsudvalget. Og jeg vil starte med at konstatere, at vi er blevet enige om, at vi kun behandler en del af punktet i dag. Og det er kun den del, der vedrører spørgsmål om at nedsætte et folkeoplysningsudvalg. Det skal være på 13 medlemmer, og 3 vælges af byrådet. Når vi tager den del frem, så er det fordi, vi har en styrelse ved tech, vi senere skal forholde os til, og der indgår det. Den anden del med tilskudsmodellen med videre, den udsætter vi. Kultur- og fritidsudvalget har mødt i går, og vil have lejlighed til at orientere hele sageudvalget. Det blev mandag den 6. Så læser vi på ØSAMU den 8. kan have et oplæg til den kommende tilskudsmodel. Og så behandler vi det først i den næste ordinære SAMU. Så mit forslag er her nu, at vi kun forholder os til de ting, der er vedrørende styrelsesvedtægten. Og det fornemmer jeg egentlig, at vi er en Annette.
Jamen fra SF kan vi sige, at vi er først og fremmest meget glade for, at vi indstiller, håber jeg, at have et folkeoplysningsudvalg. Der er en lille krølle på det her, det er faktisk i tirsdags, der er udkommet højskolesangbogen. Og indtil nu, der har det faktisk heddet folkehøjskolesangbogen. Og i den her udgave, som kom i tirsdags, der har man strøget folk, og nu hedder det højskolesangbogen. Jeg synes, det er meget positivt, og det synes vi i SF, at vi stadigvæk fastholder det her folkeoplysningsudvalg, fordi der er stor vægt på, at det faktisk er folket, og det er den brede befolkning, og det er dem, der står bag hele oplysningstanken og den brede folkelige opbakning bag det, der sådan er demokratiet og grundlaget for, at vi overhovedet kan lave de tiltag, vi gør i kommunen. Så vi støtter meget et folkeoplysningsudvalg. Ja, jeg fornemmer, at vi er enige om, at vi træffer den beslutning i dag. Jeg vil ikke lige komme med en kommentar. Ja. Der var 24 høringssvar fra foreningerne, som vi i går besluttede at behandle. Som vi i går behandlede og fandt ud af, at det ville være umuligt for os at komme med et resultat, som vi kunne forelægge til SAMU i aften, så vi kunne forvente og få en beslutning. Men jeg skal appellere til de foreninger, som nu repræsenteres i folkeoplysningsudvalget, at de går sammen, når nu er der blevet sendt materiale ud fra forvaltningen til foreningerne og finder de repræsentanter. For det er jo vigtigt at huske, at i vedtægterne står der, at det er SAMU, der udpeger. Og det vil sige, at hvis vi får mange at vælge imellem, så er det jo os, der skal vælge. Så derfor, hvis foreningerne vil være sikre på at blive repræsenteret, sådan som de gerne vil, så skal de i fællesskab prøve at finde de kandidater, som de ønsker. Tak. Ja, det er med en appel. Det var punkt 3. Vi går til punkt 4. Det er andenbehandling af styrelsesvedtægt for Gerlund Kommune. Og det er jo den vedtægt, som skal træde i kraft den 1. januar. Og hvad er det, angår alle udvalg og anden, der skal sammensættes, så derfor er det jo vigtigt, at det bliver lagt fast nu, i det vi på vores møder i december måned skal konstituere os, og det er, der skal have en gang. Det har været til en første behandling tidligere, og da anbefalede man, at ældre- og handicapudvalget og børn- og skoleudvalget blev brugt som benævnelse. Det anbefales, at man bytter ham på navnet teknikudvalget, så det bliver miljø- og teknikudvalget. Og så ønsker man afklaring vedrørende turisme i forhold til fagudvalgsplaceringen. Og så var der noget med vores bygninger, den ydre klimaskærm, den blev anbefalet placeret i miljø- og teknikudvalget. Og så skulle vurdering af ejendomsskat udgå. Følge af lovgivningen, hvor det er væk. Det sagde vi også i samlingen, du var den 29. juni. Så er det så efterfølgende været i de forskellige fagudvalg, der har forholdt sig til forskellige forhold. Og specielt omkring to forhold har der så været forskellige indstillinger og holdninger. Det er vedrørende det der paragraf 115 midler, der gives til frivilligt socialt arbejde. Det har man drøftet både i ældre- og handicapudvalget, også i kultur- og fritidsudvalget. Og så er der omkring turisme, en snak om det skal høre hjemme i økonomiudvalget eller i kultur- og fritidsudvalget. Så har vi haft en snak om folkeoplysningsudvalget, det har været i økonomiudvalget her den 4. oktober. Og man var enige om, at indstillet den nedsættelse til folkeoplysningsudvalget, hvor formanden har bevæget vederlag, som udgør 5% af borgmestervederlaget. Og så blev det anbefalet under økonomiudvalget tilføje en paragraf 11 stykke 9 om ansvar for sundhed i relation til Region Syddanmark. Og bemærkningerne der er det, at et notat om turismens organisatoriske indplacering i den fremtidige politiske struktur. Og der er en videre i vedtægtsparagraf 15 stykke 2 for
og vedrørende miljø- og teknikudvalget foreslået ordene det tekniske og miljømæssige område ændret til det miljømæssige og tekniske område. I samme bestemmelse vedrørende udvalgets opgaver tilføjes udlejning af kommunale boliger og forsyningsområdet fjernvarme, vand, spildevand og renovation. Og så er der noget omkring kontakten til lokalråd og landsbyråd. Det føres til økonomiudvalget. Og at der under økonomiudvalget også indskrives, at økonomiudvalget forestår den overordnede koordinering af de kommunale bygninger. Tilføjes blandt økonomiudvalget og fagudvalgets opgaver, at udvalget kan nedsætte byggeudvalget inden for eget område, så fagudvalget kan det. Paragraf 115 området forbliver stående som en opgave for ældre- og handicapudvalget. Under kultur- og fritidsudvalget opgaver, paragraf 18 stykke 2, skrives turisme, bortset fra den erhvervsmæssige del af turismearbejdet. Og tilsvarende under økonomiudvalget, at den erhvervsmæssige del af turismearbejdet placeres her. Og så kommer der igen spørgsmål om et folkeoplysningsudvalg, som vi har fået videre frem, og at formanden får et vederlag på 5%. Det er faktisk det grundlag, der så ligger her nu, og så har indstillingen også fra økonomiudvalget, at det så er det, vi beslutter os for. Og det vil jeg gerne gøre, at jeg skulle være til. Jamen, jeg er jo nødt til at bryde sammen og tilstå, at det fortsat er enig i det, som jeg har givet udtryk for i kultur- og fritidsudvalgets møde den 9. august omkring paragraf 115-linjerne. Og jeg er helt 100% klar over, at jeg måske står forholdsvis alene med argumentet om, at på det tidspunkt støttede Poul Morsner, men han er jeg desværre ikke med mere. Men jeg synes også, at vi har væsentligt gode argumenter for det. Det er jo sådan, at lovens intention omkring de 115 miler, det er, at blandt andet, at man skal fremme samarbejde med de lokale frivillige. Og dernæst også, at man som hovedregel, så skal aktiviteten omkring de par 115 miler rette sig mod målgrupper som børn, ældre personer med et handicap, marginaliserede grupper osv. Jeg synes netop nu, ved at flytte de 115 miler fra sociale og ældre, som det hed dengang, til kultur og fritid, så signalerer vi meget mere en bred og en neutral henlæggelse af området i forhold til de miler, som i dag ligger set i lyset. Også er, at socialudvalget jo ikke længere har den målgruppe, som her voksen handicap, psykiatriområdet osv. Fremover der henhører børn og ungeområdet og markedsområdet, også under andre udvalg. Jeg har flere argumenter på tryk her. Og hvis ikke jeg kunne blive beskyldt for misbrug, så ville jeg påstå efterfølgende, at det var mig selv, der havde nedfaldt det. Men det er så sandelig nogen, vi er præsenteret for, og jeg har taget den til. Omkring turismen vil jeg også sige, at jeg erkender blankt, at der kan være nogle snitflager i udmøntningen af den beslutning, som vi forhåbentlig er enige om, nemlig at samle selve turistdelen i vores kultur- og fritidsudvalg. Jeg synes, det er vigtigt, at vi signalerer, at vi vil have fokus på de af vores fyrtårne, som ligger rundt i vores nye kommune. At vi vil udbygge det område. At vi vil vise de mennesker, som skal udføre det tankesæt, at vi også har det forankret politisk. Således at det kan få en selvforstærkende effekt. Det vil jeg meget glad for, at du bliver enig om det. Jeg vil sige, at om ikke andet, så har det helt anledning til, at man har haft drøftelserne både omkring paragraf 115 midler, men også om turisme. Og det mener jeg egentlig har været ganske udmærket, at det er blevet vendt. Fordi vi alle sammen er enige om, at det ikke bare sort-hvidt det her. Eller sort-blåt. Altså, vi skal se på nuancerne igen. Og så selvom jeg også fornemmer, at du er, hvor det bærer hen af, så har det, er det blevet vendt en gang. Og det er vigtigt. Så er det Lisbeth, det er man får. Ja, jeg synes ikke, at Kåre skulle stå alene. Så jeg synes også, at det skulle være
i kultur, altså paragraf 115, eller det skulle være i kultur og fritid. Det er noget om foreninger, noget med frivillige arbejde, og det er ikke isoleret. Hvis man kommer over til kultur og fritid, så bliver det integreret det i, også for handicap videre. Men hvis det bliver ældre og kun et handicap, så bliver det isoleret. Så derfor vil jeg gerne støtte kort. Ja, skal vi ikke? Ja. Jeg tror, Else først. Ja, så er jeg nødt til at svare, hvorfor i alverden tror du, at det ved at ligge i ældre- og handicapudvalget skulle blive isoleret? Vi sidder lige så meget til begge sider, som de gør i kultur og fritid, eller hvor det nu ellers skulle ligge. Det ligger fremragende i ældre- og handicapudvalget, hvor man kan se på nuancerne, både til de mange ældre, hvor der sker nogle gode ting, og til handicappet, og også til de øvrige grupper. Ingen diskussion om det. Det ligger bestemt lige så godt der. Kan vi være enige med det? Ja. Ja. Jamen her er jeg fuldstændig enig med Else. Og det eneste, jeg vil sige, det er, at den debat, der har været omkring, hvor det skal ligge, det er selvfølgelig, det har givet en fornyet viden ved begge udvalg. Og det skal nok blive behandlet pænt og nobelt, ligesom det har gjort alle de andre år. Det er der ingen tvivl om. Ja, Torben. Interessant debat, vil jeg sige. Vi har sådan set fået skabt nogle helt nye poler her i systemet. Det er både et socialt, ældre- og socialudvalgsparti og et kultur- og fritidsudvalgsparti. Og det er vel det, der aftaler, der sidder forskellige steder. Men at den ene skulle have monopol på at kunne se længere frem end den anden, det er altså, hvad vi kan se, så vi har forestillet, at vi holder til det. Jeg fornemmer, at vi med de bemærkninger, der er faldet, kan samles omkring dette her. Det har vi gjort. Så er det punkt 5, og det er kommissionen for landsbyrådet. En anden af de ting, som har opstået os del her i opstartsfasen. Og der har jo faktisk helt fra 2005 været kontakt med den gruppe græsrodsfolk, som vi kan sige, vi har rundt omkring i vores nye store kommune. Og det er nu landet på, at der er et forslag til et kommissorium, og der er forslag til, hvordan man nu defineret som en paraplyorganisation inddrager Landsbyrådet som en samspilspartner i det, vi nu skal i gang med den nye kommune. Landsbyrådet består af 12 medlemmer, der er udpeget af de 12 lokaludvalg, der dækker hele kommunen. Og det, man har ønsket fra deres side, det er, at man også får en direkte politisk repræsentation i udvalget. Man har også ønsket at få noget direkte økonomi. Det har vi drøftet, og det er ikke udefra et ønske om at nedprioritere noget, men det er et ønske om at skabe en vis lighed til alle de andre kontaktflader, vi skal have i det nye sammenlægningsudvalg, det nye byråd, til alle grene af vores kommune. Og der har vi så indstillet, eller det er indstillet, at der ikke udpeges en politisk repræsentation til Landsbyrådet. At økonomiudvalget tager initiativ til årlige dialogmøder med Landsbyrådet. Egentlig lidt i tråd med det, vi havde i går omkring hovedbestyrelser og andre bestyrelser, at vi har dialogen en gang om året for at tage det op, der er aktuelt. Så skal det besluttes, hvorvidt Landsbyrådet skal tildeles et økonomisk tilskud af hvilken størrelse, og at Landsbyrådet indgår som høringspart i sager, der vedrører den overordnede udvikling af lokalsamfundet. Og den indstilling, den er fuld, og det er så også med det tillæg, at man yder et tilskud. Jeg tager næste. Hvor 18.000 indbyggere? Det er jo helt godt gået. Hvor er det? Ja. Ja. Det er per indbygger. Vi har hermed fuld indstilling. Punkt 7. Der skal jeg lige starte med at sige, at ved dette punkt behandler økonomiudvalget rejste Arne Krudtfeldt spørgsmål om egen habilitet. Og nu kan vi sige, at vi har jo ikke den formelle udvalgsstruktur endnu. Det er et arbejdsudvalg. Så tvivlen gjorde, at Arne gik uden for døren. Det er nu afklaret, at Arne selv som leder i en af vores kommuner
i de her forhold ikke er inhabil. Det er så generelle personalpolitiske forhold, så der er ikke tale om inhabilitet. Så derfor, altså de undersøgelser har vi, så mener vi, at det er faktisk værd. Godt. Det drejer sig om, det er jo, at vi også i en ny kommune skal have en personalpolitik. Og det har været drøftet, dels i vores ØSAMU, og det har også været drøftet i det der MTHSU, midlertidigt tværfagligt hovedsamarbejdsudvalg. Ja. Altså det samarbejdsudvalg, der er sammensat helt på tværs af de tre. Og en værdibaseret personalepolitik, det er ikke en, man lige sådan sætter hen og skriver ned. Det er en proces, man skal igennem, hvor medarbejdere og ledere lige sammen prøver at formulere, hvordan man skal agere over for hinanden, og at det formulerer den personalepolitik. Og der er aftalt et forløb, men vi kan ikke have personalepolitikken færdig 1. januar. Derfor har vi måttet fokusere på nogle ting, som skal fungere, når kommunen går i gang 1. januar. Og det er så noget som jubilæum, tjenestlige sanktioner og kørselskort. Det fremgår af det bilag, der er delt ud. Og vi må også erkende, som vi gjorde i økonomiudvalget, det er selvfølgelig noget af de ting, som vi så må træffe en beslutning om, at sådan kører det fra 1. januar. De andre ting kan vi så vente og få med i den samlede personalepolitik. Så det er altså en indstilling også fra økonomiudvalget om, at vi godkender disse her til starten, og at vi så senere får selve personalpolitikken i sin helhed at forholde sig til. Og det fornemmer jeg, at vi er enige om. Punkt 8. Også en ting, der skal køre 1. januar. Borgerservice og dermed åbningstider. Og der skal vi have fastsat åbningstider og telefontid, således at det kan blive annonceret og udbredt også indarbejdet i personalets arbejdstider. Og der er så lavet et skema, hvor man har dels telefontiden og dels borgerservice og ekspeditionstiden. Og der er en forventning om, at borgerservice fremtidig skal varetage op mod 80% af samtlige anvendelser. Og derfor er der kun fastsat ekspeditionstider for det. Det forudsættes, at der er ens telefontræffetider for kontakt med fagpersonale, og at der er pligt til at være til stede på de aftalte tider. Det sikres ligeledes, at borgerservice kan booke aftaler via Outlook på den enkelte medarbejder i fagforvaltningerne. Og borgere og andre interessenter vil kunne få aftaler uden for borgerservice og ekspeditionstid ved besøg i fagforvaltningerne ved forudgående tidsbestilling. Og den indstilling her, den drøftede vi en hel del i økonomiudvalget. Og vi kunne her berette fra ledermøder, at vi starter 1. januar. Og den her åbningstid betyder faktisk, at vores medarbejdere de er fuldt booket op, når de skal flexe omkring de her ting. Der vil specielt i den første tid være behov for, at de kan samle op, ikke mindst på de snitflader, der for hver forvaltning vil være fra en borgerservice til en fagforvaltning. Så derfor var vi i økonomiudvalget enige om, at vi i hvert fald i første kvartal siger om onsdagen, der er borgerservice lukket, egentlig som man har gjort i Langskov i flere år, egentlig som vi gør i år. Det er et klart ønske om, at det ikke er en blivende ordning, men vi føler for at give fair betingelser for personalet, at de kan afstemme klareret hurtigt i den første tid, at vi siger, at i det første kvartal, der er onsdagen, altså i borgerservicen, lukket. Telefontiden er selvfølgelig åben. Og så vil vi, og det er også noget af det indarbejde i hele systemet, at vi skal have nogle evalueringer på det her borgertilfredshedsundersøgelser, der signalerer, om vi lever op til de forventninger, man har. Og det vil så efter første kvartal allerede være noget, vi vil have resultat af, vi kan forholde os til. Men som sagt, lukker der onsdagen i første kvartal. Marianne? Altså, vi har skrevet om vores borgerservice, at nærhed det betyder den korteste vej fra borger til service. Og at nærhed og borgerservice, det er nøgleordene for vores kommunes vision. Der står også, at vi skal sikre den der kontakt til den kommunale
forvaltning og servicen. Det er altså, vi lægger utrolig store forventninger til den der borgerservice der. Det er borgerservice, som det er det ansigt, borgerne de møder, når de kontakter vores kommune, vores nye kommune. Og om borgerne de kommer til at opfatte vores sammenlægning som, som en succes eller en fiasko, det står og falder i en meget høj grad med, hvordan vores borgerservice kommer til at fungere. Det er simpelthen ansigtet, det er det borgerne de møder. Så det er altså essentielt, at borgerservice det fungerer helt optimalt, og at borgerne de føler den der nærhed der, som i virkeligheden er vores tanke. Derfor så mener vi faktisk ikke, at det er særlig hensigtsmæssigt at holde lukket om onsdagen. Altså borgerservice, de skal holde åben så meget som det overhovedet er muligt. Sådan at det er til gavn for alle borgerne, også alle dem, der har en meget travl hverdag og en lang arbejdsdag og sådan noget. Det skal være service til alle borgere. Når jeg så har sagt det, så ved jeg godt, at vi er opmærksom på, at vi skal være ops på, at vores ansatte, de har utrolig travlt, og vi skal passe rigtig godt på dem. Fordi det er jo dem, det drejer sig om. Det er dem, der jo ro, og de skal have ro til at finde deres fodslag i den der borgerservice. Det er dem, der skal få det hele til at glide og få det til at skyde i den rigtige fart. Så det der, vi ønsker, det bunder i, hvordan er det nu vores ansatte, de har det. Og de står over for at skulle opbygge den her borgerservice, og som vi jo så har de her store forventninger til. Og det er ikke noget, der kommer bare af sig selv. Derfor så vi ser det som, at vi er nødt til at acceptere, at de i periode har tid til at samarbejde og tid til at udvikle det område her, så det kommer til at fungere optimalt. Men det er altså under ingen omstændigheder en permanent lukning og mundstal, vi taler om. Men ellers kan vi støtte forslaget. Ja. Så var det Jørgen. Ja. Jamen, jeg kan tilslutte mig det, som Marianne sagde. Langt eller meget. Jeg synes, det er utrolig vigtigt, og det er nemlig her, vi bliver målt, fordi det er rigtigt, som der står her, 80% af vores borgere vil komme der meget rundt. Og det vil sige, at ældre, unge, gamle, pågående, de kommer der meget. Derfor så, jeg var meget glad for, at jeg læste det her op, at der er åbent hver dag fra 9.30 til 15, og så 17.30 og 12.30 om fredagen. Så jeg er rent faktisk ked af, at vi har lukket på et tidspunkt. Og hvis det er et spørgsmål om ressourcer, så må man sige til, fordi det her, det bliver altså målet på, kære venner. Det er jo det. Her først i første, så siger borgerne, jamen, hvad er det for noget, vi har lukket? Der var lidt polemik om det her i radioen til morges også, at kommuner har lukket om onsdagen. Og jeg erkender, at der har været travlt i år, og vi valgte så også i Langskov på et tidspunkt at lukke om onsdagen. Men hvis det er et ressourcespørgsmål, så må man sige til. Alternativt, vi er ikke helt inde i vores kære gruppeformand. Jamen, så må man gøre det om fredagen, lukke om fredagen. Det var jo lidt færre timer, og det er måske en dag, hvor der er gået lidt weekend lidt i forvejen. Så der er lige knap så mange sure miner den dag måske, men jeg vil kære jer hurtigt og lukke om onsdagen i det nye år også. Ja, så var det Lykke. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Jeg er selvfølgelig også enig til det, som Marianne hun siger. Men det er jo enig i det oplæg her, det er, at jeg synes, at vi skal have noget mere åbenhed og vise det også ud i vores nye kommune. At vi skal være gearet til det samfund, der ligger omkring os. Og det synes jeg ikke, at se med de her tider. Der er ikke meget nyhed i dem. Man lukker tidligt ned, og der er altså rigtig, rigtig mange, som arbejder længere tid end det her. I mange, mange år, og jeg kan stort set ikke huske andet, der har været torsdag længe åben. Og der kunne vi altså godt fra Dansk Folkeparti tænke os, at tirsdag i hvert fald også blive længe åben, således at flere har mulighed for at komme til kommunen. Det med onsdagslukning, det kan jeg jo så sige, at det er vi jo vant til i Langskov. Vi har aldrig oplevet andet. Når jeg selv har skulle ned, er jeg jo altid kommet på en lukket dør. Så det er meget i dag. Derfor så stod det til mig, så vil jeg også sige, jamen det er klart, det vil være lækkert, der var åben hele ugen, alle ugens dage. Og så kan vi jo slutte den om og sige, at der er nogle timer, der skal passe.
men jeg ville meget gerne have, at man også havde en tirsdag, der også var længe åben. Fordi det savner jeg altså lidt i vores nye kommune, at man ligesom åbner op for, at der er altså nogen, der skal hjem fra deres arbejde, og så videre måske ned på kommunen. Og der er kun én torsdag at tage af hele tiden. Så selv altså den åbenhed omkring, der kan jeg godt lide, at der er telefontid og alt det der, det er fint nok, og det er med vores, men det er åbningstiden, jeg synes, vi bør have to dage, hvor man er længe åben. Så må man altså lukke ned og så sige, at så er der nogle andre dage, vi går. Det er tidligere hjem, men to dage, hvor man er åben til kl. 17.30. Eller kl. 17, for det var et spørgsmål om løn fra 17 til 17.30. Så det er i hvert fald det, jeg vil spille for. Ja, så var det kort. Ja. Jeg vil ikke håbe, det er, at det går ud, bliver sådan, at vi skal til at have to lange åbningsdage i banken også, men... Ja, altså selvfølgelig er jeg enig i, det vi snakker om her, det er jo hvordan vores rådhus skal have åbent. Nu kalder vi det borgerservice, men i bund og grund er det jo ligesom det var før borgerservice, altså hvordan skal vores rådhus have åbent. Jeg skal da bruge sammen og tilstå, at jeg var enig i økonomiudvalgets indstilling omkring det at holde... lukke om onsdagen, og det er sådan ud fra en betragtning om, at jeg hellere vil uvige end at indskrænke. Fordi når der går, har vi fuld indstilling, så er jeg måske lidt overbevist om, at vi inden for et halvt til et helt år finder ud af, at vi roligt kunne holde lukket en dag med den søgning, som vil være. Men det er ikke noget must her. Jeg vil godt lige gøre opmærksom på også, at jeg var ikke med i beslutningen omkring det her på, og jeg synes egentlig heller ikke i de næste, som vi kommer til nu, for det tog ikke på mig, men jeg mener egentlig, at vi fortjener alle sammen, at der så først står her, at man ikke er fraværende, når man er fraværende, så er det på. Fraværende fysisk. Så var det Michael. Ja. Ej, Kåre, jeg har hørt ikke nogen sige engang, at det er billigst at komme de steder der i efterlukketiden, så det er bare sådan en af banken og sådan noget. Jeg vil kun lige slå fast, altså hvis der er borgerservice, det er kontakten til kommunen, og det er henvendelsen til den ene engang, som vi alle sammen vi snakker om, vi gerne vil have. Der er ikke nogen, der må være i tvivl om, at det der hedder jobcenter, som kommer til at ligge op i Munkbo, eller ligger allerede op i Munkbo, altså den har åben hver dag. Det skal være sådan, at virksomheder, de kan altså få fat i jobcenteret, og har man problemer, eller uheldigvis bliver arbejdsløs osv., så kan man komme til at få beskæftigelse hurtigst muligt. Så lad os endelig slå det fast. Den dør, den står åben hele tiden. Ja, og så var det Lisbeth. Ja. Ja, vi gik ind for en lukkedag i en indkøringsfase på økonomiudvalgsmødet. Det er en indkøringsfase, og vi vil hellere have, at man er forberedt, og man holder de møder på den her lukkedag, sådan at man kan møde borgerne friske og parate de andre dage. Så gerne, at det må gerne være fredag, der var lukket i stedet for onsdag. Det er en indkøringsfase, og som der også står her, at det anbefales at evaluere her på første kvartal. Der skal evalueres. Og så er der jo ikke lukket på rådhuset. Der er jo åben. Telefontiden er der stadigvæk fra kl. 8. Så man kan også få aftalt tider med forvaltninger. Forvaltningerne er også åbne. Det er borgerservice, der ikke er, når det er rent personlig henvendelse. Og det er kun det første kvartal for at få en god start. Det er bedre, som borger siger, at udvide end at indskrænke. Ja, ja så er det Johansen. Jeg vil gøre det kort. Jeg vil bare sige, hvorfor tænker man ikke lidt anderledes? Det er, at hvorfor skal alle sammen holde lukket på samme tid? Jeg ved godt, at så er der nogen, der vil komme og sige, jamen så kan vi ikke huske, hvad for et der er åben, for vi kan ikke engang huske, når de har lukket, når der kun er et rådhus. Men man kunne jo godt tænke mere fleksibelt og sige, skal man holde alle rådhusene lukket på samme tid? Hvis jeg har en akut ting, der skulle ordnes, så havde jeg måske ikke nogen mor at bevæge mig til Kerteminde, når jeg bor i Munker. Eller til Langeskov. Så derfor så kunne man godt tænke på en anden måde at sige, vi har tre rådhus, vi har tre borgerservicer. Behøves de alle sammen have lukket døren på samme tidspunkt? Så det var et forslag. Til direktionen. Ja, og så var det Annette.
Jeg håber ikke, at det er sådan, at vi udelukkende bliver bedømt i vores borgerservice på, hvor mange timer vi har åbent. Jeg håber, at vi bliver bedømt på, hvilken service det er, og kvaliteten af den service, der bliver ydet i de timer, der er åbent. Jeg synes, at for eksempel forretningernes lange åbningstider mere vidner om, at der er godt nok åbent i lang tid uden service, så synes jeg, at det i hvert fald er bedre som en offentlig forvaltning, og så sige, at den tid, vi har åbent, der sikrer vi os, at der bliver ydet borgerne en god service med kvalitet. Jeg tænker også, at vi kan høre, at budgettet det er vedtaget nu, fordi vi er flugt gået i gang med at fortælle, at hvis det er et problem med, at der ikke er personale nok, så må vi se på det, og så kan vi se på det hele. Vi har altså lige trimmet en organisation, som vi endnu ikke engang ved helt præcis, hvilke opgaver vi skal løse. Og så står vi her lige så kægt og siger, det må vi da bare lige se på. Jeg foreslår det, vi har snakket om det i SF, vi vil kendes på kvaliteten, når borgeren møder rådhuset. Og i det første kvartal, så må det være sådan, at der må være fred en gang imellem, og det må være om onsdagen. Vi ved også, når vi ringer til lægen, så kan man ringe med 09, og så er der altså sådan forskellige regler, det vender man sig til. Så lukker om onsdagen, så er der tid til at samle sig lidt, og så kunne et forslag være omkring telefontid, at der var lukket telefoner mellem 12 og 1. Erfaringen det siger, med åbne kontorer og øget arbejdspres, så har man simpelthen brug for en stilletime. Det modvirker stress, og det kan simpelthen være at sige, at der er åbne telefoner fra 8 til 12, så er der en time midt på dagen, hvor der er fred, stille og roligt for telefoner. Man kan samle sig i øjeblik, og så kan telefonerne blive åbne igen. Så det skal være forslaget herfra, lukket om onsdagen og stilletime fra 12 til 1. Så var det til møder. Ja, det bliver svært at samle det her, for der skal det være forslag. Det her det drejer sig, efter min opfattelse, om medarbejderpleje, så vi kan have de bedst mulige medarbejdere. Og Jan Johansen, det lyder spændende at kunne have forskellige lukkedage, men så kan medarbejderne jo ikke opgradere. De skal formentlig have samarbejde på tværs af de rådhuse, de sidder på, netop den onsdag, hvor der er lukket, så de også kan fagligt blive velfunderet hele tiden. Så jeg tror ikke, det er så god en idé, men vi har ikke tænkt dybere over det. Men i hvert fald vil jeg sige, for konservative er det uhyre vigtigt, at vi laver en god borgerservice, og vi laver en god medarbejderpleje. Og det kan kun gå op i en højere enhed, hvis vi i en begyndelsesfase giver medarbejderne mulighed for at lave andet arbejde om onsdagen. Med hensyn til ideen om at lukke telefonerne, hvad så med mail, de skal også besvares. Jeg tror egentlig, det vil være meget svært at håndtere. Men jeg ved det ikke. Men jeg vil gerne stå fast ved det, jeg var med til i ØSAMO, at vi holder lukket om onsdagen i en prøveperiode i et kvartal, og så bliver det evalueret. Og så var det Jakob. Ja, jeg skal ikke komme med et forslag, det er mere en henstilling. Når man nu får alt det her udredet og finder de rigtige åbningstider, vil man så godt huske, at det skal annonceres hver uge i avisen, ligesom det har været praksis. Også hvis der skal lukkes om onsdagen. Det må man ikke springe en eneste gang over, fordi folk går altså ikke husker på sådan noget. De går hen og kigger i avisen, hvornår det er åbent. Så ved jeg, tror jeg, at de finder ud af det. De er jo ikke dumme. Ja, jeg vil bare lige sige, kvalitet for mig, det er ikke at have lukket. Så er jeg i hvert fald ansat, at det er et sted. Kvalitet for mig, det er, at man er der, når borgeren har brug for en. Hvordan det er med hensyn til budgettet? Jamen, chefgruppe og medarbejdere har jo selv kommet med åbnings. Åbent alle 5 dage. Hvis det var det modsatte, så ville jeg da godt have haft det her lige første budget. Så det er jo ikke, det er jo ikke chefgruppe og medarbejdere, der kommer og siger, at vi skal lukke om onsdagen. Tak. Ja, jeg er nødt til lige at Jørgen, fordi det er faktisk i dialogen, også i ledergruppen, at det her spørgsmål er blevet rejst. Hvordan sikrer vi den? For det første skal vi hen og opbygge en ny organisation, hvor vi tager arbejdsopgaver ud fra forvaltningerne, samler dem i en frontbetjening. Hele koordineringsarbejdet, det starter egentlig først januar. Alle de snitflader skal afklares. Så det er egentlig med baggrund i det, vi i økonomiudvalget, der er en grund, vi snakker. Jeg kan sige, mange af de ting her, som kommer frem, er faktisk nogen, vi var omkring i økonomiudvalget. Hele det problemfælde. Så når vi spørger om det, jeg spørger om ressourcer, Jørgen, så er det ikke ressourcer på den måde, at det hele egentlig er måske mandskab, men ressourcer, således at folk får mulighed for at sætte sammen på et tidspunkt, hvor de kan sætte sammen fælles, og det er så det der med de fleksible arbejdstider, ja, det støder det så ind på, fordi så er de der ikke sammen. Så det er egentlig det, der var hovedpointen i vores ønske at sige, lad os nu starte rigtigt og give medarbejderne mulighed for i den første kvartal at få det her lidt ind på vores regn. Og så en evaluering, og det med en evaluering er netop for at imødekomme de ting, vi snakker om rundt her, for evalueringen går også ud til borgerne, hvad synes de om det?
så ligesom vi afstemmer klaveret, når vi kom hen i foråret 2007. Jeg vil tillade mig at konkludere, at der trods alt er samling omkring det, der er indstilling for økonomiudvalget. Og så de forskellige bemærkninger, der er, dem noterer vi også, selvfølgelig. Nej, men altså, vi kan godt tage en afstemning om det. Det var sådan set bare et forslag til, hvordan vi kunne gøre det. Altså, indstilling for økonomiudvalget er et forslag, som her, undtagen at onsdag i det første kvartal holdes lukket for forårsøg. Det er jo godt, at jeg har protokolleret, at jeg ikke er enig i det her. Jamen det er... Godt stemmer. Det, ja. Men skal vi stemme om indstillingen, så lad os gøre det. Hvem kan støtte indstillingen fra økonomiudvalget? Og imod, der er tre, og en undtagelse. Ønsker du specielt anført det med den lange tirsdag? Lige nøjagtigt på det første, så jeg kan godt få ind med onsdagen, men jeg vil gerne lige føre på, at jeg gerne vil have åbning og tirsdag. Det får du tilført. Tak. Godt. Så er der punkt 9. Og nu kommer vi til en del sager, som kommer fra de eksisterende byråd. Og har vi en behandling der. Den første, det er ansøgningen om den almindelige erhvervsforening om ekstraordinært tilskud på 397.000. Det er et problem, der er opstået i forbindelse med primært flytning af turistkontoret fra gamle bygninger til det nye og det nye fællesskab sammen med postkontoret. Der altså viser sig, at der er opstået et akut likviditetsbehov, og der har økonomiudvalget i Kerteminde vedtaget et anbefalet anlægstilskud i 2006 på 267.000, som svarer til det beløb, det koster at gøre lokalerne funktionsfulde. Et eventuelt yderligere tilskud afhænger af, hvad budgettet for den kommende tid, som uarbejdet erhvervsforeningen nu vil vise. Og den indstilling, den har byrådet udkendt. Og det vil jeg så også anbefale, at vi gør det samme. Punkt 10, det er et spørgsmål om vedrørende genopbygning af Gerdevindehallen efter branden, som jeg tidligere orienteret om det. Fordi det er en kombination af, at man var i gang med en ombygning, så går der en brand, og forsikringssummen kan ikke helt dække det, der så vil være at opbygge det nye. Der opstår en manko på 460.000 kroner, og i dette forhold har man i Kultur- og Fritidsudvalget, i Økonomiudvalget og i byrådet, som man ikke forholdt sig til, og man anbefaler en anlægsbevilling på de 460.000 kroner. Og det har vi tænkt med os. Punkt 11. Det ligeholdte anlæg i forbindelse med et naturprojekt i Nordskov Enge på Hinton. Et projekt mellem pumpelaget Nordskov Strandenge, Fyns Amt og Fyns Dagsgårdskrig, hvor man ønsker at gætte naturarealet. Og det er ikke så meget selve projektet, som den afledte drift, der flyver af, at man overtager vedligeholdelse af parkeringspladsen og brugstien med en forventet årlig drift på 15.000 kr. Per år. Det anbefaler til Klima- og Miljøudvalget, Økonomiudvalget og byrådet godkender det. Og det har vi også. Ja, undskyld. Marianne? Ja, vi bevæger os jo ind i et oplevelsessamfund. Og med dette her projekt, der er der jo tale om gratis glæder for vores borgere. Dem vi er så rige på her i Danmark. Så også selvom vi som kommune får en beskeden udgift på de her 15.000 bedrifter ved ligehold. Så derfor glæder vi os over, at det er et af mange planlagte projekter, der nu er på vej. Og så må jeg sige, at
at nu får jeg turister på min strand, men der bliver ikke nogen nye langøsager ude af det. Det lover dig, man. Det lover jeg. Ja, men vi ønsker at hæve det med til. Er det en vismand? Ja. Så har vi to sager fra tillægsdagsordenen. Og den første, det er vedrørende opkrævning af dækningsafgift af offentlige ejendom. Som nogen kan erindre, så har vi jo forholdt os til dækningsafgift for private ejendomme og virksomheder. Men vi må nok indrømme, at i den hast, der sker, så var der altså et enkelt område, som blev overset, så vi blev gjort opmærksom på, at det skal vi også forholde os til. Og det er altså spørgsmålet om, hvordan vi pålægger disse offentlige ejendomme dækningsafgift. Og der har været forskellig praksis i de tre kommuner. Langeskov har ikke opkrævet dækningsafgift, Kerteminde har ikke gjort det generelt, men for de ejendomme, der vedrører forsyningsvirksomhederne, og Munkebo har både for forsyningsvirksomhederne og også de offentlige ejendomme i øvrigt. Det har vi drøftet i økonomi og det før hele møde, og vi er enige om, at vi fremover kun opkræver dækningsafgift for forsyningsområdernes bygninger. Og det har vi til det her år. Vi er nok af en overbevisning, at vi har tidligere drøftet dækningsafgifter omkring vores industri- og erhvervsejendom her i kommunen. Og der har man vedtaget, at der skal betales dækningsafgift. Vi har lidt svært ved så at forstå, at man i en indstilling så efterfølgende siger, at for så vidt angår offentlige ejendomme, skal der ikke betales dækningsafgift. Det har vi lidt svært ved at se, hvad en saglig begrundelse skal være for. Det hænger jo sammen med, Kåre, at det er jo vores egne ejendomme, så det er jo penge ind og penge ud. Så det er jo derfor, at vi, ligesom vi kunne blive ved at sige, at det er det ikke rimeligt og relevant at gøre det. Og det er jo også derfor, at det fremstår som udgiftsneutralt her, fordi når vi i Munkebo har opkrævet, at skolerne de har betalt til kommunen, så har skolerne i dag et indbrugs penge stående, og dem suger vi selvfølgelig tilbage til os. Så det er jo sådan ligesom lidt æblerød bank. Så derfor det er vi enige om, at det er at det, sådan en vis teknisk kritik. Men det giver noget omsæt an til. Jeg fornemmer, at der kan være tilslutning. Så har vi en sag, drøftelse af taksterne i Kerteminde Marina fra 2007. Og der vil jeg nok sige, at der kan vi jo kun konstatere, at tingene går meget stærkt. Så stærkt, så vi måske ikke når at fange alle detaljerne. Og når vi så fanger alle de her detaljer, der er på skalet, så mener jeg, så må vi tage det op og få det rettet hurtigt. Fordi der har været drøftelser omkring taksterne, og dengang vi var ved at drøfte brugene i det forhold, når man kunne få økonomien til at hænge sammen, så blev der måske lidt bredt set på en takstigning. Men på det her område har vi i forhold med kontraktlige forhold til bådejere, der har bådpladser, hvor en af kontrakten står, hvor meget en stigning må være, den må kun stige med prisen dækket. Så det kan vi kun sige her nu, det er en klar fejl. Og sådan en fejl, den er vi indstillet på ret hurtigt muligt. Alternativet, det var, at vi skulle hen og opsige alle kontrakterne og forhandle nye. Men det er jo slet ikke, det er slet ikke baggrund for, det har slet ikke tanken i det her. Derfor er indstillingen, at vi trækker det tilbage, og at vi fører nu i livet med den nettoprisindeks, som vi må bruge. Man nåede at drøfte det i teknisk udvalg, hvor vi jo teknisk udvalg, så er man enig i det. Lars Ole? Jamen, jeg vil kun lige tilføje, at første gang vi drøftede budgetter eller takster, det var 15.6. nede i den gamle byrådssal. Og alle driftscheferne var der, forvaltningschefer var der.
Og så siger du så, Palle, at det er lidt, der er smuttet. Men rent faktisk, på det møde spurgte jeg, hvad sker der med taksterne i marinaen? Og der blev sagt, at de følger nettoprisindekset 2,6%. Så må jeg erkende, at efterfølgende har jeg ikke tjekket taksterne af, hverken i førstebehandlingen eller senere. Hvem der har rundt op med 10-12%, som det ville have sket, det må stå helt uvist. Jeg er glad for, at det bliver bragt på plads nu. Jeg blev selv gjort opmærksom på det i en samtale med et medlem af sejlklubben, der sagde, at det kan ikke være rigtigt igen. Fordi der er ingen saglig begrundelse for, at det skal stige mere end alle andre takster. Og det kunne jo kun give vedkommende ret i, og så tak for det her. Ja, og lad os give hinanden det, at den her hektiske, der kan der ske sådan nogle ting. Og så må vi bare rette. Det har vi gjort. Det har været dagbogen. Ja, godt.